Hej så, jeg vil godt lige i dag lige komme med et kort tirsdags tip med sådan nogle håndledsbeskyttere, altså håndledsstøtte. Jeg har to forskellige med, jeg lige vil vise i dag, blandt andet den jeg har på her. Og så en helt klassisk en lavet i elastik. Så hvis vi starter med den her, så er det et langt stykke stof med en snor. Så er de inde. Den fungerer på den måde, at man vikler den, ruller den omkring hånden. Det der så sker, når den sidder her, og snoren bruger den til at binde den fast, det er, at man kan løsne den og stramme den. Det vil sige, når jeg er i gang med at lave min push press eller lave håndstand, så kan jeg stramme den op og spænde rigtig godt op og passe en lille smule på mit håndled. Men når jeg så er færdig med det, så kan jeg også ret let løsne den, så jeg ikke behøver så at spænde alt livet ud af min hånd. Men der er selvfølgelig også den anden mulighed, som er den helt klassiske udgave, som er sådan en her i elastik med velcro, som jeg ligger omkring hånden og strammer elastikken op. Og så sidder den stramt hele tiden, og den sidder super godt, er ret nem at flytte op og ned, og sidder faktisk rigtig, rigtig godt på hånden. Hvis vi ikke sætter de to ting sammen, så hvis du ikke kunne høre det med det jeg lige sagde, så hælder jeg rigtig meget til den her slags, fordi den kan løsnes, og fordi jeg er glad for at lave workouts, hvor jeg skal ud og løbe en lille smule samtidig med at lave noget andet, så er det rigtig fedt at kunne løsne den og samtidig kunne spænde den rigtig godt op. Men til helt generelt vægtløftning, klassisk styrketræning, så er de her altså stadigvæk super super fede. De er en lille smule billigere end de andre, og så er de lidt lige nemmere at vaske begge to faktisk, en super god måde at få noget til at beskytte dine hænder rigtig, rigtig fint, eller din håndled. Det er de to ting her, jeg foreslår. Der er også muligheden, at man har en handske, hvor der sidder en håndledsbeskytter i. Men så om sommeren, så har man jo meget varme fingre. Men ellers, så er det de her to muligheder, jeg vil foreslå de fleste at bruge til træning. Og jeg vil sige, at den her udgave er absolut den at foretrække, hvis man spørger mig. Så til din træning og til din håndledsstøtte, jeg har fået rigtig mange spørgsmål i forhold til det her og træningen. Så det her, det er de to, jeg vil foreslå. Om man vælger PR wraps, som den her er, eller man vælger strength wraps, det er helt op til dig. Men prøv et par af dem, hvis du kender nogen, der har dem, så prøv dem, så du kan finde ud af, hvad du gerne vil have. Eller bestil dem online, de koster ikke en hel bondegård. Det er super fede straps til hænderne. De her plejer jeg at have på lager til dem af jer, der træner her, så kan I købe dem her. De kommer igen forhåbentlig i løbet af den næste uges tid. Så have en rigtig god dag, og så er det lige en kort video omkring at spænde op omkring håndledene. Hej hej!